natt till Apollo öne, förälskat i möne. Hver gang jeg ser en forførende, skøn jomfru, siger jeg. Jeg vil så gerne eje en fotografi af dig. Så skal du nok til gengæld også få et af mig. 20 forskellige stillinger, gerne jeg to af dig. Et hvor du plukker blomster på brystet, rabatten, og et hvor du kysser på fingeren til mig, og et hvor du cykler i skoven med katten, det vil jeg gerne eje. Svigermor, som hedder Francisca, er kommet, så vi skal, inden hun rejser til Biskra i dag, Hatalu. Jeg vil så gerne eje et fotografi af dig. Vi har jo mange minder om hinanden, du og jeg. Man må kunne variere sådan et kontrafag. Et hvor du er i harnisk, og et hvor du lider kun et, hvor du kommer, men tre hvor du går, et par hvor du tuder, og fem hvor du bider. Det kunne jeg lige overveje, at dit besøg ville gøre sig en gang på Valørsvej. Tror jeg man kunne jo forhøre sig hos Torvald en dag. Jeg vil så gerne eje en fotografi af dig, både af dig og hunden, og set hver for sig. Bliver du og vågsen skæmter i mundt og leg, et hvor du står på hovedet med støvlen i vejret, og et hvor hænger i lampen og gør, og et hvor i begge to er glat barberet. Det kunne jeg lige og eje.